Bjarne og Ole vil gerne hjælpe Stor Skalleslure med at få flere unger. Og derfor er det på vej ud en dag i marts for at sætte 8 kasser op ved Præstø Fjord på Sydsjælland. Det er jo vigtigt, at vi beskytter den art og passer på den og giver den nogle ynglemuligheder. Og så kan vi jo håbe på, om 200 år, så kan den klare sig selv. Men som det er nu, der skal den simpelthen have en hånd, for at vi kan opretholde bestanden. Skalleslugerne er i fjorden et sted. De fleste store skalleslure yngler her på det sydlige Sjælland, Lolland Falster og Møn. Store skalleslure er en sjælden dansk ynglefugl, som er værd at bevare i den danske natur. Derfor er Bjarne og Ole på en vigtig mission i dag. Der kunne vi lige så godt starte med at hænge først kasse. Primært finder den steder i huletræer. Og da huletræer er en mangelvare, så kan man gøre det, at man sætter nogle kasser op i stedet for. Vi synes, vi har fundet et velegnet træ til det her, til den første kasse i dag, og det er et bøgetræ, der står sådan i anden række fra kysten. Der er sådan nogenlunde lodret stykke, hvor den kommer til at hænge fornuftigt, og der er god indflyvningsmulighed for skalleslugerne. De vil helst komme fra neden, eller lavt nede, og så flyve op til kassen. Ret stejlt flyver de op. Det ser i virkeligheden ret drabeligt ud. Og så forsvinder de lynhurtigt ind i kassen. Omkring 70% af den danske ynglebestand af store skalleslure yngler i kasser. Så det er altså blevet til en hel del unger udklækket i kasser gennem tiden. Hvad med brystbenet? De skal have et indflyvningshul, der er sådan cirka 15 x 20 cm. For at komme ind. Så indvendigt der er lagt noget flis i bunden, hvor de kan forhåbentlig lægge nogle æg i. Og så er der her indvendigt på kassen, der er fræset nogle riller sådan med 2-3 cm mellemrum, som faktisk illuderer eller udgør en stige for ungerne, når de skal ud af kassen. Tag den lidt. Det sidste stykke op. Nu vil jeg lige sikre snoren. De huletræer, der står rundt omkring, eller dem, der er chance for, at der bliver nogle huller i, dem er der jo mange andre, der har øje for. Altså det kan være godt billigt brænde hjemme i brændeovnen. Og det er nok en af grundene til måske, at der mangler huletræer rundt omkring. Altså de bliver simpelthen skåret ned. Når de ikke rigtig er til noget mere, set med sådan gennemsnitsøjne. Og så kommer der simpelthen til at mangle. Og så er der også endelig den ting, at hvis man går ud og planter et træ og siger, her vil jeg gerne have en stor skalleslure at bo, så går der sådan cirka 100-150 år, måske, før der bliver et hul. Ikke? Redekasserne sættes op under DOF-projektet Fokuseret Fugleforvaltning. Projektets medarbejdere og aktive arbejder for at få flere store skalleslure til at yngle, og for at få den store dykand til at yngle flere steder end i de områder, hvor den yngler nu. Bjarne Hemmingsen er aktiv i DOF, så hele opsætningen af kasser foregår uden løn. Det er jo bare, hvad man bliver synes, der er spændende og synes, der er sjovt. Og hvis det så samtidig kan gøre lidt gavn, så synes jeg, det er en god ting. Det kan være, at i stedet for at gå ud og kigge meget på fugle, så kaster man sig lidt over nogle andre opgaver. Kasserne bliver sat op i samarbejde med DOFs lokalafdelinger, DOF Storstrøm og DOF Sydøstjylland, og i samarbejde med Faxe, Vordingborg, Guldborgsund og Stevns Kommune. I de 4 kommuner alene opsættes der ca. 65 kasser. DOF har i samarbejde med andre NGO'er fået Stor Skalleslure fredet, så der forhåbentlig er udsigt til endnu flere par i landet.